Hey, video dagbos. Lige nu er vi lige i gang med, og det bliver bare lyn-update. Vi er i gang med at lave pop-up restaurant ude på Cloud9 i dag, her senere i dag. Og vi vil gerne lave, eller det vi laver til det er kinilav. Og så bliver det serveret op i de her totalt vilde kokosnødsskaller her. Og det bliver ret fedt. Man kan lige se opbakningen her, lidt af det. Det er bare guffe. Så nu skal jeg lige i gang med at lave en hel masse agurkparchen og en koriandermayonnaise og sådan noget. Og mens Henno han er i GL for at hente noget Blue Marlin eller noget Mahi Mahi eller sådan noget. Så det bliver mega fedt. Så det er egentlig bare det her. Daniel, hvad vil jeg sige. Alexander han er i gang med at lave sådan nogle flyers, sådan nogle homemade flyers, som er helt vildt fede med alle mulige farver på, sådan noget kridt og sådan noget. Så det er ret fedt. Så det går mega godt. Nu det er rart lige at stå og sætte nogle manillemærker på tingene og sådan noget. Hælde noget op i nogle sutteflasker. Det er sgu en fed følelse. Så hey, ha' det fedt, mand. Vi ses.